Hej alle sammen. Vi har nogle dejlige dage nu i Krystalgade. Vejret er godt. Kulturfestivalen kører med masser af aktiviteter og mennesker, som kommer. Så jeg glæder mig til at se jer også i de sidste dage og i synagogen i morgen selvfølgelig. I Parashat Beha'alotcha læser vi om den måde, levitterne kom til. Vi har jo, vi kender alle den struktur, vi har med koranitter, levitter og Israel. De tre kategorier, vi har i samfundet. Levitter, som skulle tjene, som skulle også tjene i templet, de havde sådan en særlig forhold, fordi de skulle ikke oprindeligt være der. Og de kom til kun efter, at de første fødte er syndet, og så kommer levitterne som erstatning. Toren fortæller os, at de første fødte skulle være tjenerne. Kilikol behov. At automatisk, per automatik, alle de første fødte hørte til Gud, på grund af det, som, fordi de blev reddet i første fødte plan. Og så understreger Toraen, Vaikachat elavim, tachat kol behov bivne Israel. Nu har jeg taget levitterne, i stedet for alle israelitternes første fødte. Og tænk på den tid, at man gjorde det. Jeg er sikker på, at folk kom og sagde, men det er umuligt. Man kan ikke ændre på noget. De første fødte er hellige. Hvordan kan man nu fratage deres helligdom og give det over til levitterne? Verden skal være ligesom den er. Sådan er ren. Og interessant nok, også det næste stykke i afsnittet, handler om noget, hvor ren ikke passer helt. Vi taler om Pesach-offeret, hvor der er nogle mennesker, som var rituelle urene, så de kunne ikke ofre Pesach-offeret til tiden. Og de kom til Moshe og siger, hvad kan vi gøre? Vi er været urene, det er ikke vores skyld. Og normalt siger man jo i jødedom, at hvad som er nok at tilkomme dig, når tiden er om, når det er ikke tiden til offeret, så kan man ikke længere ofre. Det er den simple svar. Og Moshe går hen til Gud og får besked om, at de kan få en forsinket Pesach, en Pesach-geni, en måned efter. Det er ret utroligt at tænke, at man må tilføje en hellig det for at tilpasse nogen, som havde en særlig situation. Jeg vil sige, at det er i begge sammenhæng. Kan vi sige Torans fleksibilitet? Og måske noget, vi skal lære om den måde, vi tager det jødiske til os, reglerne, og måske generelt forståelsen, hvordan vi agerer som mennesker. At vi er nødt til at have noget fleksibilitet. Forståelsen er en situation, en situationsfornemmelse. Hvad er det, som sker nu? Passer det virkelig lige her? Er det noget, vi kan gøre for at tilpasse? Det er ikke bare altid sådan er reglerne, og det er det. Nogle gange kan reglerne tilpasse tiden. Jeg ved godt, det er farligt at sige det, for det betyder ikke, at vi kan bare lave om på reglerne. Men fleksibiliteten, det er noget, som ligger i Toraen. Det er ikke, fordi der findes ikke noget som helst, som er helligt. Der findes noget, som er helligt. Men alligevel skal man være opmærksom på situationsfornemmelse, mennesker og nogle særlige behov, som måske kræver fleksibilitet. Det skal vi være åbne til. Ikke automatisk, ikke have noget ståsted, men have plads til at bøje sig lidt, når det er nødvendigt, når situationen råber på en forandring eller tilpasning eller på fleksibilitet. Lad os være fleksibel. Også mod andre mennesker. Fordi så vil der være plads. Fleksibilitet er noget dejligt. Så kan alt køre sammen. Shabbat shalom.